Jeg vil godt lige komme med et råd til, hvordan du kan opretholde motivationen og faktisk lære endnu mere. Hvis du kan finde en ven eller kollega, som du kan gennemføre mit e-kursus med, så vil du lære absolut mest. Og du vil også højst sandsynligt kunne opretholde motivationen. Fordi hvis du er ligesom mig, jamen, så er det enormt let at udskyde en aftale med sig selv, hvorimod hvis man har aftale med en anden, så er det meget sværere at udskyde. Nu ved jeg godt, at mange af jer højst sandsynligt vil blive nervøse ved tanken om, at man skal øve sammen med en kollega eller en ven. Men det er faktisk der, hvor man har mulighed for at arbejde allermest med sin nervøsitet. Og så er der selvfølgelig også den bonus, at ens ven eller kollega kan rette de fejl, man laver, så man ikke selv lige kan se. Så hvis du vil lære allermest, hvor læringskurven er allerstejligst, så find en ven eller en kollega, du kan øve sammen med, og så kan jeg garantere, at motivationen den også vil være allerstørst. God fornøjelse.